Hvorfor tager aarhusianerne en pistol med ud i ørkenen? Det ved jeg sgu ikke. Fordi han vil skyde igen mig. Thai-pigen fik den så hårdt bagfra, at hun ramte sengegavlen og smadrede fortænderne. Jørgen Leth sagde: "Det er jeg sgu ked af. Jeg skal nok give dig erstatning." Hun svarede: "Bare rolig. Det er bare mælketænder." Ja, og vitsen går på følgende. Måske lidt intelligent for nogen, men her kommer den. Hvad farve er en postkasse indefra? Og en efterskoleelev vil vide, at den er jo indefra rød. Jeg sagde ikke lys til den. Skal vi gå ud i aften? Jeg sagde ikke en er til den. Hvad er der? Hvad er sammenligningen mellem en motorvej og en luder? De begge to bliver slidt op af gummi. Hvad hedder det, når en narkoman hopper ud fra en bro? Junkie bump. Hvad er forskellen på en nullermand og en tissemand? Hvis man tisser på en nullermand, bliver den mindre. Hvis man nuller på en tissemand, bliver den større. Det ene skilt sagde til det andet. Er du gift? Nej, jeg er skilt. Hvad sagde blondinen, da hun gik ind i bussen? Au! Hej. Hej. Ja, jeg tænkte, vi havde en vildhed. Louise Bergholt.